Måske sidder du og bliver urolig for, om der er noget galt med dit tv. Vi kan forsikre dig, at det virker helt som det plejer. Men du nåede sikkert at tænke, øv, nu skal jeg til at bøvle med det. Som om jeg ikke har nok at se til. Det var faktisk også vores mening. Vi vil nemlig lige huske dig på, hvor dejligt det er, at alting bare fungerer. At du kan sende dine børn i skole, gå gennem byen efter mørkets frembrud, eller få økonomisk støtte, hvis du skulle være uheldig at miste dit arbejde. Alt det, fordi du betaler din skat. Det synes vi, du skal være stolt af. Betal din skat med glæde.